Vi var en lille by i Nordspanien på vei til Portugal. Hun ville hilse på oss, fordi vores rejsehold så bizarrt ud. No. Love, tolerance, and free spirit. Yes. Let's rock. Amen. You. Ça va très bien. Thank you.
Pas på tungen. At rejse giver fantasifuld frihed, som at være i en film, i nutid. Handlingen fødes gennem bilvinduernes levende, skiftende udsigt. Tanker fra fortiden er med på rejsen, får nye perspektiver. Place here.
And we sleep on sand with our ainult selle madratsi peal, meil ei ole just puhtaks plankide pärast. Paneme selle tekki alla, ruudu. Billeder minder os om, at rejsen ikke er ufarlig. Bueno, parece ser que dicen que si la banda de los hermanos Gallagher está tan abajo es que, como se han separado, hay pocas esperanzas de que sean quienes rematen. Si seguimos escalando puestos, aparecen exequo compartiendo 25-1. Bøn til Gud.
Alta feria. Alta feria. Alta la feria. Alta feria. La feria. Drej til højre, og derefter drej til venstre. Skal du hen til huset? Ej, hvor sjovt. Det var godt, vi kørte. Ja. Det var lukket. Der. De vældige tal. Der er sikkert mange af sådan nogle dejlige steder, vi ja. Kører forbi, når man kører motorvej. Jeg har sikke nogle farver, man holdt der færdig af. Det er fantastisk, ja. Zoom nu ind, du.
Sõprase! Terviseks! Meitele! Meitele! Tule siia! Tühi on! Tühi on! Kus ma olen selle? No, selle kõrgeks! Sõprased! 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 Kokku, paneme kokku, jah? Kokku! Pare! Pare, otsa tuleb ka vaadata! Silma tuleb Kling. Vaadata! Kling! Elu on armas! Med morgenhår. Med morgengrim. Morgenhår og det hele. Morgengrim, Tom. Med morgenhår. Portugal 2! Ai. Ai! Veel kaks! Kaks kilometer. Meditatsioon! Ja kõr 3102 kilometer. Inte nu. Ja, i Porto. I nu Portugal. Thank you.
förhållandet till mig själv är i bevegelse, växer. Casa do Abel, yes. Look. Right place. Hello. Hola. Hola, hola. Hola, como estão? Thank you. Bem? Tom. Por favor, entra. Thank you. Mødet mellem mennesker. Aftryk.
posa tú para la foto. Sonríe. Sonríe, así. Tú también, ríete. Ríete. Mira. ¿Ya ha salido guapo? Obrigado. De nada. Hola. Thank you.
bitte til bunden, hva? I don't want to be shown. Det her er livet i Portugal, når man tager bad på alternativ måde. Det er altså slet ikke så ring endda. Atlanterhavet, sangen, styrken, alder, farver, frihedens gave.
Filmare. Se vuoi un governo portoghese, via. Aiutare. Mm. Não é? Prende. Ai meu amor, se bastasse, saberes que é por ti que eu canto.
que está lá atrás. Portugal, vest is the punkt. Vi uden for Cascade, tæt på Lissabon. Saltet i ansiktet, vasker sinnet rent. Thank you.
Jeg har fundet en kæreste i Portugal. Hvad hedder han? Vigo. Vigo. Portugal to us. Yeah. Don't cry for me, Portugal. Thank you.
with his son. Dette er toilet-tv. Toilet-tv i San Sebastian. Og vi har kørt ned ad en rigtig, rigtig flot elevator, som står herovre. Som rød. Som hvis man åbner, så tænder lyset. Se her. Fantastisk. Det er vi ikke forvent med. Det er ikke sådan, at man ikke kan bruge trappe. Og det er jo katolsk land, så der er ikke nogen kondomautomater. Det er en cigaret. Og vi går så videre til aftens gæst. Det er lige der. Når vi hælder. Ja, det er formand. Det er fint stil. Ej, der er lige en forhindring her. Den er ikke helt så handicapvenlig, som vi troede. Jeg har ingen kræfter nok. Det her er verdens bedste opfindelse. Min redning på rejse. Oh, yes. We hide nothing here. Den kommer bare ned i dasken her. Ja, det er fornemt. Ja. Skal ikke bare sige, det er stort. Og så er mandene glad igen, når blæren er tomme. Thank you.
Bonjour. Merci. What are we doing here? Going to have breakfast. And we are making coffee Estonian way. Maybe not only Estonian way, but camping way. Velkommen til computercenteret. Tak, tak.
Hvad kunne du? Drikke konjak. Der var meget. Jeg kan se den bil herfra. Nu kommer der kaput. Kaput. Vi har fået så meget input. Efter alt input kommer der kaput. Det er det, det gør. Det er rigtigt. Oh, ja. Kaputski. Velkommen til Paris til trafikken. Vi har nu tænkt os at køre ind i rundkørslen ved Triumfbuen. Vi kommer nu til Triumfbuen. Og det består af en bue plus diverse biler. The master driver. Plejer der bare mere biler? Ja, der er jo ingen biler. Altså, hvad er der galt? Hvad er der i? Skygge sådan der. Skal være den. Det er den nye by der. Ja. Og den nye Triumfbuen. Ja. Det ligger lige derovre, så. Slåskamp med Paris. Det er godt med det svej. Du har også gået over til, hvad er det for mærke, du bruger? Portugis. Portugis, all right. Vi har jo været i Portugal.
Mærte. We are with sun tours. This is a sailing trip. Det kan det, jeg tror ikke det. Jeg ved ikke, skal vi anbefale det? Skal vi anbefale det eller ikke? Kom an på klientellen. Man skal være meget bizarre for at kunne klare en sun tour. It worked. Never know. Praise the Lord. Praise Paris. Nu er måske blevet human. Bizarre. Oj, merde. Merle. Merle. Back off. Merle. Merle. Oj. Merle. Merle. Jeg skal vaske Paris-lort af mine hænder. La vie, c'est neuf. C'est pas vrai. Non, mais le problème, c'est que nous, on est face à la rue où vous allez et tu n'es pas dans, dans la rue. Non, c'est quoi la rue que tu écoutais? C'est Avenue Latérale du Nord. Pardon, qu'est-ce qu'il y a maintenant? Mais je t'avais dit de faire coucou en haut et si personne te répondait, il fallait que c'était pas Sjælen flyver, ophæver kroppens begrænsning. Det er at rejse. Vandet er vigtigt af kunst. Ja, ja. Så henter jeg de der vandplaster. Kunst kommer lige efter vandet. Ja. Jeg kan ikke bare slukke for lys.
Så er vi kommet til Danmark, til Svinget 7 i Åben Rå hos Axel og Tove. Og Axel har tændt lygter for os her på gaden, som I kan se. Rigtig på dansk maner. Så føler man sig velkommen til Danmark igen. Tak. Du slipper ikke. Martin er ham, der har bygget min bil. Hvad er det?